går i venstre 4 lang. Og 100 til højre 3 lang. Der går i venstre 3 minus. Der går i højre 4 lang, lukker til højre 3. Den er giftig. Den skal jeg lige have to gange, den der højre 3 der. Ja. Viel Spaß, Rollo. Ja, danke. Ich wollte euch nicht aufhalten lassen. Viel Spaß, Rollo. Danke.